Hej, jeg hedder Andreas, og i denne video vil jeg fortælle lidt om Gen2 Media, de udfordringer vi står overfor, og hvordan jeg som praktikant kan bidrage med løsninger, der gør os mere effektive og digitalt resiliente. Jeg arbejder allerede som studentassistent i Paid Display, så jeg har et unikt indblik i vores systemer, platforme og forretningsgange. Det gør det lettere for mig at identificere, hvor vi hurtigst kan skabe værdi. Gen2 Media er en global affiliate virksomhed i casino- og sportsbettingbranchen. Vi driver trafik gennem Paid Display, og vi skaber konverteringer via vores toplister, websites og content. Vi arbejder på tværs af Europa, Sydamerika, Nordamerika og Asien, og konkurrencen er benhård, især fordi kunstig intelligens har gjort content billigere, markederne hurtigere og marginerne mindre. Derfor er vores evne til at arbejde smart, skalerbart og digitalt resilient helt afgørende. En af vores største udfordringer i Paid Display er, at rapporteringen stadig foregår manuelt. Vi arbejder med 6 forskellige annonceringsplatforme som Propeller, AdCash og AdStara, og min manager skal hver dag hente spend, lokation og kampagnedata manuelt, og derefter fordele dem på regioner som Europa, Sydamerika, Nordamerika og Asien. Det er tidskrævende, det skaber fejl, og vigtigst, det gør os sårbare i weekenden, hvor vi faktisk tjener flest penge, men hvor ingen er på arbejde. Mit første værdiinitiativ er derfor at bygge et fuldautomatisk N8 N-flow, der løser hele rapporteringsprocessen fra ende til anden. Flowet skal hente data fra alle platforme via API, standardisere kampagner, devices og lande, mappe landekoder til regioner, lægge tallene ind i et Google Sheet, og vigtigst, det skal automatisk sammenligne performance mod normale mønstre og sende en Slack-notifikation, hvis noget ser unormalt ud. Det betyder, at hvis spend falder unaturligt, en kampagne dør, et land performer dårligt, eller en hel platform fejler, så får min chef besked med det samme, også lørdag morgen. På den måde misser vi ikke penge, bare fordi det er weekend. Det er et direkte løft af vores digitale resiliens. En anden udfordring er, at hele branchen er presset af kunstig intelligens og lavere marginer, hvilket betyder færre udviklere og flere opgaver per person. Det skaber risiko, især når det gælder vores toplister. I dag kræver en ændring i en toplist adgang til kode, filer, git og udviklere. Det er ikke resilient, og det er ikke nødvendigt. Derfor vil jeg foreslå et simpelt, sheet-styret toplist CMS. Det fungerer sådan her. Ændrer man rækkefølgen i Google Sheet, ændres toplisten automatisk. Tilføjer man en operatør, kommer den live med det samme. Ingen udviklere, ingen filer, ingen flaskehalse. Det gør virksomheden hurtigere, mere fleksibel og langt mindre afhængig af enkelte personer. Men tekniske løsninger alene gør os ikke robuste, og i Gen2 arbejder vi med automatiseringer, der kan gøre mere end bare at hente data. API'er kan get, men de kan også post, POT og patch. Det betyder, at en fejl eller et kompromitteret API-token i princippet kan tænde kampagner, der ikke burde være aktive, slukke kampagner, der performer, ændre budgets utilsigtet eller skabe ubalance i spend på kritiske tidspunkter. Derfor vil jeg fokusere på awareness-træning, der handler om API-sikkerhed i praksis. Hvordan beskytter vi API-nøgler korrekt? Hvordan opdager vi, hvis en kampagne ændrer status uventet? Hvordan spotter vi phishing, som forsøger at få adgang til vores systemer? Og hvad gør man, når noget føles forkert? Det reducerer risikoen for store fejl og øger vores menneskelige resiliens. En vigtig del af mine løsninger er, at de er modulbaserede. I stedet for at bygge et stort system, der falder sammen, hvis en enkelt del fejler, bygger jeg N8 N-flows som små, uafhængige moduler. Det gør vores drift langt mere robust. Hvis en API fejler, stopper hele flowet ikke. Jeg sætter N8 N-noderne til at fortsætte ved fejl, sætte en nulværdi i stedet for data, logge fejlen og sende en Slack-besked, hvis det er kritisk. Resten af systemet fortsætter, og vi får stadig 5 ud af 6 datasæt ind. Det betyder, at vores rapportering aldrig knækker, selv når noget går galt. Det er præcis det digital resiliens handler om, at designe systemer, der fortsætter, selv når enkelte moduler fejler. Som praktikant kan jeg skabe konkret forretningsværdi fra dag 1. Jeg kan automatisere rapporteringen og skabe weekendoverblik. Jeg kan gøre toplister tilgængelige for ikke-tekniske medarbejdere. Jeg kan styrke awareness, så API'er bruges sikkert. Og jeg kan bygge modulbaserede flows, der ikke bryder sammen. Kort sagt, jeg vil hjælpe Gen2 Media med at blive hurtigere, sikrere og mere digitalt resilient i en branche, hvor tempoet, risikoen og konkurrencen konstant stiger.